So you have to give me a little credit if I'm gonna sing like an idiot, but it's my first tune in Danish. So I'm gonna try to use your language. So I'll just go for it. Jeg flakker rundt. Jeg ved ikke hvor jeg hører til. Endnu en tur i byen. Hvor fanden skal det føre til? Alt for længe har jeg været nattegang. Så mange smukke piger her i indre København. Sæt en silhuet, men du forsvinder med det samme. Hvor er du nu? Hvor er du nu? Kærligheden kalder nu, i natten kalder du. Har for meget langt, kan jeg ikke høre dig ud. Kærligheden kalder nu, i natten kalder du. Jeg finder dig, jeg sætter for mig, selvom jeg ikke kender dit navn. Jeg kalder på dig. Jeg kalder på dig. Jeg kalder på dig. Jeg kalder på dig. Take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Oh darling, place your hand on my beating heart.